lige været hjemme og hente en masse guldting. Lidt mere liv og attack speed og sådan. Kommer. Og på ham. Så kan slå ham. Gå væk. Jeg håber. Det er fandme så typisk. Jeg har altså også flash din spasser, Kevin. Jarvan kommer. Ja, og Timo. Jamen, jeg har ulti, bare roligt. Sliger frem. Kommer Jarvan bagfra. Fuck, man! Bagfra. Ja, jeg skal ligesom væk. Hvor er min Jenna? Fuck, Chris! Run, Kiss. Run for your life. Ja. Det var fucking usikkert. Okay, vi skal lige tage os sammen. Hvad sker der for det? Der var sådan en helt cirkel af svampe og traps, det der. Du tænkte bare, yes, så tror de næste svamp bare, jeg kommer væk nu. Klik. Ja, så kling. Og så slår mig på mig og ultier. Og så ultier Caitlyn og siger, ja, det er flat. Det er altid noget, den katte der, hun er så dårlig, hun bare fyrer ulti på en. Hun er feed, hun burde ikke engang bruge ulti på dig. Hun bruger 2 spells. Og jump, kniv. Del af min ding. For red buffen til dig. Hvis jeg skal på et tidspunkt, så forsøger vi at få red buff til dig. Nej, ja. Så under jeg dem totalt. Jeg kan undre Timo på ingen tid. Han er også mega nem, så er det skade, jeg laver med Q for ham. Han er AP. Fuck mig med det blind. Jeg går ind og tjekker for svampe rundt om hans red her. Okay, Kata. Assist! Oh shit. Drake. Nice. Fuck, det var oven det der. Vi er ikke særlig gode til at carry alene, men lige så snart de andre de kommer, så kan vi fandme finde ud af at tage skaden. Ja, det er sygt. Jeg kan tage skaden, du kan skade. Bare rolig, jeg kan også tage skade lige snart. Yes, sir! Nope, farmers. Lol. Oh! Nå. Nej. De svin. Kom her, bitch. Ulti. Det er da godt nok sejt, hva'? Hun skal ikke have lov til at spinde, mand. Så er du hvor meget det skade. Hvor ser vi det?
Nej, det var slet ikke tårne. Der gjorde det! Flyv til! Oh shit.